Det er returkampen mellem Ajax og APOEL, som i første opgør endte 0-0. Jeg tror altså på en stor sejr til Ajax på hjemmebane, der sidste sæson var dominerende i Champions League. De kom hele vejen til en semifinal, hvor de på beklagelig vis røg ud til Tottenham. En af spillerne, der var rigtig god for Ajax i sidste sæson, var Neres på kanten. Jeg tror helt klart, at han kommer til at score i den her kamp. Jeg tror sågar også, det er ham, der åbner ballet. Jeg vælger altså at spille på, at Neres scorer det første mål i kampen. Rigtig god kamp.